Hallo. Hallo. Vi skal ikke ind her. Nej, vi går bare ind over den anden. Nu skal vi op ad trapperne. Ja, man, så må du gøre noget. Ja, man må ikke kunne se noget. Er I sikre på, at I kan holde mig sådan her? Ja, jeg kan bare komme tilbage. Du må bage. Hvordan er den her video, Stine? Jeg optager og lægger den på YouTube. Nej, han må ikke kunne se noget. Nej, så kan de heller ikke se, hvem det er. Det er det, der er meningen. Ja, nu er det ikke farligt, hvad så? Okay, alle helt stille. Helt stille, kom vi kører. Helt nødt på det. Nej, må den røre, Måns, fordi de må ikke kunne se det. Nej. Får en skid røv på dig. Helt ned, helt. Ej, kom lidt ned. Kom nu herop. Kom bare gå, så får jeg. Nej, fanden det fint. Ej, Magne, du. Jeg troede, I falder bagover. Hvor er det? Skær dig, Rebel. Så var der en, der er nede igen. Bare ned i gulvet. Den er Rebel, der går ud og svinger så fast. Det går sgu ikke. Jo, jeg ruller rundt til lader. Skal vi have vendt til ham? Ja, så siger jeg op. Magne, stå stille! Jeg kommer af med pytter fast, og så sidder du der for evigt. Hvor er han grim? Det er sjovt. Okay. Alle sammen gå ud med en masse poser med vand nede, så. Eller skub Mikkel ind og luk døren. Luk døren, Hans, luk døren. Åh, nu er det